Jeg vil prøve at give dig et indtryk af, hvordan jeg arbejder. Jeg har jo nogle forskellige metoder. Jeg har både noget briksarbejde, altså noget rent sådan kropsligt, fysisk arbejde. En måde, hvor vi kan massere, pulsere, vi kan invitere kroppen til at slippe, vi kan invitere dig til at mærke, hvad det gør ved dig, når du bliver trykket på, forholde dig til, hvordan du har det inde i sådan ret sådan konkret i kroppen. Det kan være ret fint som en måde at lære sig selv at kende kropsligt. Det kan være en måde at hjælpe kroppen til at slippe noget følelsesmæssigt, der ligesom har været opbygget. Det kan også være en måde at få kontakt til noget, der er svært at mærke. Så når vi rent fysisk går til værk, så kan vi støtte den vej. En anden vej kan være, hvor vi egentlig pauser det fysiske lidt, og så spørger vi lidt mere ind til, hvad mærker du? Hvad sanser du lige nu? Det er rent fysisk. Hvad sanser du? Men det er ikke så meget, hvad sanser du, når jeg trykker der? Det er mere, hvad er der i dig lige nu? Og det kan både være tanker og følelser og kropslige sansninger. Det kan være en trykken fra brystet, en uro i kroppen, eller en følelse af at have en panser, der på en måde hjælper med et eller andet, eller et dødt område, eller et åndedræt, der spænder op, eller en uro, eller det kan også være nogle tanker, der kommer ind og siger, jeg skal være en god klient, nogle gange kommer sådan indkøbslisten ind, eller to-do's ind i sessionen, så vi får travlt med at tænke på noget andet end der, hvor vi er lige nu. Og det kan også være, at der kommer nogle minder ind. Der kommer noget, du oplevede tidligere, som kommer ind, og beder dig på den måde om at forholde dig til det. Det kan være, at du allerede vidste det, da du kom ind ad døren. Det kan også godt være, at det poppet op, fordi når vi arbejder med kroppen, så begynder den at åbne op til det, den har undertrykt os. Så der er mange måder at forholde sig til, hvad oplever du lige nu, hvad mærker du lige nu. Men når vi gør det, så bruger jeg nogle forskellige metoder. Så jeg bruger det, der hedder parts work, også kendt som internally family systems, intern familiesystem. Det betyder bare, at vi ser psyken som et hele, altså det er vores tanker, vores relationer, vores følelser, vores sind, som noget, der hænger sammen på forskellige måder. Men når vi skal snakke om det, så kan vi ikke snakke om det som en eller anden stor bold af noget uoverskueligt. Vi er nødt til at dele det op i nogle dele. Samtidig er, at når vi får traumer, så er det et udtryk for, at vi deler os selv op i dele. I virkeligheden er vi jo et hele, men så vi bliver fragmenteret på en måde. Så det er på den måde, vi snakker om kroppen og psyken. Der er noget, der modarbejder hinanden, selvom det er på samme hold, og det ved det ikke rigtigt, men det tror, det er det bedste. Så hvorfor giver det mening at gøre det? Jamen det gør det, fordi at på et eller andet tidspunkt tidligere i vores liv har vi lært os at sige, hey, hele mig, der oplever den her situation lige nu, ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre ved, eller det er for meget, eller det er for overvældende på en eller anden måde. Så en måde, krop og psyke kan hjælpe os med at klare noget, det egentlig oplever, det er på en måde ikke helt at opleve det. Det er ligesom at dele os op, eller ikke helt at tage sansningerne ind, men måske kun tage billeder, men ikke tage lyden ind. Eller, der er rigtig mange måder, men det lever så sådan nogle fragmenter i os, som vi så kan gå ind og forholde os til. Og dele kan være forskellige. Det kan både være nogle dele, der er såret. Altså et meget klassisk eksempel kan være det her med vores indre barn. Det indre barn har aldrig fået nok. Altså der er nogle tidspunkter, hvor det ikke var nok, det fik. Det var ikke nok nærvær eller forståelse eller omsorg. Så det stod tilbage med, hvad gør jeg her? Og afhængig af, hvor ung det barn er, så bliver det meget enten kropsligt, eller en måde at gøre noget med følelserne, eller måske gøre noget med tankerne. Ja, altså, det kunne være kropsligt sådan, jeg lukker af, eller jeg spænder op, eller jeg skaber en falsk form for tryghed ved at gøre mig stærk sådan indeni fysisk. Følelsesmæssigt kan det være, at jeg holder noget tilbage, eller jeg puster mig op, eller sådan, jeg bliver ham, de godt kan lide, eller jeg bliver en dygtig dreng eller pige. Og på tankemæssigt, så kan det mere være sådan, jeg lærer at tænke om mig selv på en måde, som hjælper mig med at navigere i det sociale rum. Så hvis jeg
hvis jeg gør mig selv lidt mindre i mine tanker om mig selv, så gør jeg dermed dig lidt større, og så bliver jeg nemmere at være sammen med. Det kunne være en måde. Så man lærer at være pleasende, for eksempel, eller tilpasset. Og tænke om det på en vis måde også. Alt det her, det sker også som en måde, altså det sker også i det her billede af dele, hvor jeg siger, jeg har en del af mig, som er tilpasset. Den er ikke så gammel, den er måske 3 år gammel. Det var da den lærte det i samarbejde med far, som bedst kunne have sådan en, der var tilpasset, eller mor. Så det er en måde at kigge på det på. Så når vi så laver healing, når vi sådan faciliterer healing, så prøver vi at møde de dele, der er såret. Men en måde at se det på er også i et modstand af, eller i et perspektiv af modstand. Det vil sige, når vi kommer tæt på vores sårede dele, så har de jo på en måde oplevet, at de ikke skal være for tydelige, fordi det er ikke gået godt. Hvis vores sårbarhed har været tydelig, og det ikke føles rart, for den ikke er velkommen, så lærer vi at pakke den væk. Når vi så møder en del, som faktisk rigtig meget har brug for at blive samlet op i den sårbarhed, et indre barn, kunne man sige, ja, så vil der også være noget, der beskytter den fra at blive fundet, mere eller mindre. Fordi det er sådan, vi har lært at passe på os selv og gemme noget væk. Så vi har også noget i os, der giver modstand, som egentlig prøver at sige til os, det skal vi ikke vise frem, det skal vi gemme væk. Og når vi så kommer i terapien og egentlig gerne vil finde det, så virker det stadigvæk sådan, fordi der er ikke rigtig sket en opdatering endnu. Altså så er der noget, der lige i en fase i hvert fald vil prøve at sige, det skal vi ikke prøve at... De der kommer og vil kigge ind til hende der eller ham der lige nu, dem skal vi prøve at få på afveje. Så dem sender vi lige ud i tankerne, og vi sætter nogle tanker ind, der siger, man må ikke være ked af det her, heller ikke i terapien, eller vi prøver at gøre noget følelsesløst, så vi ikke kan finde det, eller sådan. Så det er meget intelligent og meget smart, det system, men det er også en del af terapien, det er faktisk en ret stor del af terapien. Ja. Så har jeg også en helt anden måde at arbejde på, som hedder bilateral stimulation. Det er også kendt fra de teknikker, der hedder EMDR. Og det er sådan nogle teknikker, hvor man bruger øjenbevægelser. Der er rigtig meget, der er knyttet til øjnene, hvis man tænker på, når vi sover. Måden vi rydder op i vores psyke, det er, at igennem REM-søvn, at vi ligger faktisk og gør sådan her med øjnene. Det har altså ligesom en dyb forbindelse til vores processering af indtryk i løbet af dagen. Det har også en kobling til, når vi har været noget, der har været overvældende, så har vi ikke kunne lave den der bearbejdning. Så har vores sanser har registreret noget, og vores krop bærer på det, men det har ikke landet helt som noget, der er roligt, som noget, der er trygt, der har på lære, som et minde, vi kan tage frem og kigge på, og måske endda lære af. Det har på en måde lært, at det var for overvældende, så vi skal holde det fragmenteret. Vi skal holde det i billeder for sig, eller lyd for dig, eller situationer for sig, eller dufte for sig, eller så altså den måde at kigge på det på. Så når vi laver traumaterapi, så bruger vi nogle måder, hvor vi ligesom samler sansninger. Vi arbejder med at sanse det færdigt, det der ikke kunne blive sanset i detaljer. Så samler det sig som et færdigt minde, et færdigt billede, som du så kan forholde dig til med dit nuværende nervesystem. Og vi ved bare godt, at jamen, det nervesystem, du har nu, kan meget mere, for det sidder i ro. Det kunne det ikke på det tidspunkt, hvor det var overvældet, enten fordi det var, altså hvis nu er det et hændelsestraume, eller noget, der gik meget, der var voldsomt meget hurtigt, så kan alle blive overvældet. Det kan også godt være, at det, der er mest af, det er, når det er sådan nogle, den her hvad kan man sige, baggrundstæppet for barndommen, det her med det drypvise, det her med at hele tiden at føle sig forladt på en eller anden bestemt måde i konteksten af sine forældre, og på den måde har lært at være en anden version, end man egentlig havde dybest set brug for. Det er også en form for overvældelse, som vi arbejder med. Så det barn, der egentlig havde brug for at græde, eller at være vredt, eller sige, hey, det her det er ikke godt nok, jeg har brug for noget mere, også selvom enten forældrene ikke kunne, eller ikke ville, eller det er ikke så vigtigt. Det var ikke det, som barnet havde krav på, det var der ikke nok af.
Punktum. Og det er ligesom det, vi møder det barn med. Nu må det godt være vredt, nu må det godt sige fra, nu må det godt få udtrykt det har brug for, som det har lært at holde tilbage. Og det hjælper vi med i en proces, både med det her med partswork, men egentlig også med bilateral stimulation. Så når vi gør alle de her ting, så er effekten af det, at kroppen siger, det var dejligt, nu er der endelig nogen, der lytter og mærker sammen med det her. Nu kan jeg slippe modstanden mod at skulle holde det tilbage eller holde det inde. Nu kan det mere være trygt igen. Så falder kroppen til ro, og det er et udtryk for, at det her det bliver mere langvarig heling. Det bliver sådan en blivende heling. Fordi nu er det jo ligesom opdateret. Nu er det jo sket, at det kunne godt være der. Det gik jo. Du overlevede. Så det er rigtig fint. Det er så meget, meget dybt, og det tager lidt tid. Det er ikke sådan et quick fix. Så du skal være indstillet på, når du kommer hos mig, så arbejder vi rigtig dybt, men til gengæld så arbejder vi med et fokus omkring heling. Og når vi gør det, så er det samtidig også med nogle gaver, der hedder livskundskab, eller sådan. Det er en anden måde at være i livet på, når man har været i traumaterapi, fordi man har indset noget, man ikke kunne indse før. Det vil sige, at man er ikke den samme, når man går ud af døren, da man gik ind igen og igen. Så man smider nogle lag, eller ja, og så det giver en mulighed for ligesom også at være nogle nye, eller tillægge sig nogle nye lag, kunne man så sige. Så det kan være dybt befriende på mange planer, men det kræver lidt af dig, og det kan godt være, at der er noget af det, der kan være sårbart og svært, men hvad vil du helst? Vil du helst kæmpe videre i det, du godt ved egentlig ikke rigtig fungerer? Eller vil du gerne gå igennem noget svært og komme ud på den anden side? Jeg ved i hvert fald godt, hvad jeg vil vælge. Så er du nysgerrig på noget af det her, så synes jeg bare, at du skal komme, få booket en tid, og mærke det på egen krop. Jeg håber, vi ses.